Hej alle sammen, mit navn det er Mads, og jeg vil fra i dag starte en ny YouTube-kanal. Den hedder Delæg. Delæg det går primært ud på gaming. Jeg har altid kunne lide gaming, og jeg tror altid jeg vil elske det. Ellers er jeg bare en almindelig 17-årig knægt, som bor i Hvidovre i Storkøbenhavn. Jeg går på gymnasiet i 1. G, snart 2. G her efter sommerferien. Jeg har fødselsdag den 27. februar 1999. Udover gaming, så elsker jeg at høre musik. Jeg kan lide rigtig mange genrer, men dog er jeg mest til elektronisk musik. Så nu er vi forberedt på, at det nok bliver primært den slags musik, der bliver spillet. Så ja, for at vende tilbage til Delæg, så har jeg udover gaming også tænkt mig at vlogge lidt. Lige pt har jeg ikke et specifikt schema for noget vlogging eller noget. Men jeg regner med, at jeg i fremtiden vil lave en serie hver søndag, hvor jeg snakker til jer. Der vil selvfølgelig også være facecam på, og jeg beklager, at jeg ikke har fået det skaffet endnu til den her Let's Play episode. Men jeg får højst sandsynligt meget snart, måske endda næste episode. Under kategorien gaming her på kanalen Delæg, der kommer jeg til at lave 2 hovedemner, og så i fremtiden måske også nogle underemner. De 2 hovedemner er Let's Plays, ligesom den her video her, for eksempel Skyrim, og Gaming Specials. Gaming Specials det bliver sådan nogle små videoer på mindst 7 minutter og max 20, cirka i hvert fald, hvor I så kan se noget gameplay af noget jeg har optaget. Der kommer snart en Counter-Strike Source video op med kategorien Gaming Special. I mange af mine Gaming Specials og nogle Let's Plays og Vlogs vil jeg også collabe med mine venner. Ja. I bør nok allerede kende min ven Christoffer. Han er nok den person, jeg kommer til at collabe med mest i mine videoer. Så hvis I følger mig, kommer jeg helt sikkert til at møde ham i en eller anden video. Christoffer hjælper mig derudover rigtig meget med den her kanal. Han har blandt andet været inde over alt, hvad jeg har lavet, stort set i hvert fald. Og han har givet hans synspunkt på det, så vi har 2 hjerner omkring det. Derudover har han også hjulpet mig med at lave min intro, som I også kommer til at se rigtig snart. Og så selvfølgelig hjælper han med at skabe nogle fede videoer, noget fedt content i de collabs jeg nu laver med ham. En anden rigtig god ven, det er en der hedder Mikkel. Han har ikke været lige så meget inde over det her med YouTube og så videre, men jeg er 100 på at jeg også kommer til at møde ham, hvis I følger mig. Han spiller desværre ikke Counter-Strike Source, som jeg ellers har store planer for, så der må I nøjes med Christoffer og mig. Ja, jeg vil nu starte min Skyrim Let's Play. Og mit mål det er at først at klare main questen med ham, hvad fanden han hedder, Alduin. Og derefter vil jeg så slå alle jarlerne af byerne ihjel ved hjælp af en bestemt mod kaldet Kill Every NPC. Ja, jeg håber I vil nyde resten af videoen, se med i de næste episoder og andre videoer, og selvfølgelig subscribe, hvis I bryder jer om mit content. Og lad os så få introen smidt på bordet. Hej alle sammen. Ja, som jeg lige har sagt, så vil vi starte den her Skyrim Let's Play. Og jeg vil gerne gå efter at være en sådan tohånds halløj halberd kriger med heavy armor. Nu har jeg nok ikke lige fået skarpet noget heavy armor, men det kommer jeg jo til. Ja, så jeg synes egentlig bare at vi skal starte herfra. Der er lige en ting jeg glemte at fortælle, eller faktisk 2 ting. Den første det er min modliste, hvor jeg bruger de 5 mods her, i hvert fald hovedsageligt de 5. Dual wield parrying, det giver det sig selv. Man kan parere når man har 2 våben. Equipping overhaul, det gør sådan at de ting jeg nu har favorite her under Q, f.eks. Iron Broadsword og Halberd og Longbow, de alle 3 bliver vist på min krop, selvom jeg kun har Halberd på, som den her. Så kan jeg stadig se sværdet i siden og buen på ryggen. Ellers så er der immersive armors, det er alle de nye slags armors, næsten alle i hvert fald, og våben og skrald og alt det der pis. For eksempel Halberd og
alt, som I kommer til at møde her. For eksempel det skjold her også, ikke? Det er på grund af den mod. Sammenslået med en anden mod, der hedder Skyrim Redone. Og det er en meget stor mod. Den gør, at nogle af perksene her, de bliver lavet om. Faktisk ret mange af dem. Sådan at perksene, de bliver mere balanced og sjovere. Ja. Skyrim Redone, den gør ellers sådan, at combat er meget, hvad skal man sige, realistisk i forhold til hvor mange slag man kan tage. For eksempel min halberd, altså jeg tror at jeg ville kunne smadre ham der på 2 eller 3 slag. Nu er han jo en rimelig stærk NPC i forhold til i starten, ikke? Men en bandit eller sådan noget tager et slag fra den, og så er han død. Den sidste mod, det er Violence, Sky UI, ja. Violence, det er kill move mod, som gør at den lukker op for en hel masse andre kill moves og gør egentlig bare kill moves meget bedre i spillet. Yes, den anden ting jeg glemte at fortælle om, det er hvor længe episoden de kommer til at vare. Og jeg tænker at de skal vare cirka 30 minutter til 40 minutters tid, afhængig af om der lige sker noget eller noget. Og så tænker jeg egentlig bare at hvis det er vi har lyst til at lade det om, så kan vi jo lade det om senere, hvis det er det. Det skal der sgu ikke være noget problem i. Så ja, nu skal vi bare starte, så skal vi jo ned til Riverwood. Hold da kæft, den er fandme grim. Lige i røven. Nå, så skal vi bare ned til Riverwood for at starte vores adventure. For at kunne klare main questen. Det bliver altså fedt. Og som sagt, så har jeg jo den der mod på, der hedder... Hvad fanden hedder det? Kill Every NPC, tror jeg. Som gør så, at vi kan nakke jarlerne. Jeg ved ikke, nogle gange er der lidt problemer med den. Som at, hvad hedder det? NPC'erne, de nogle gange ikke kan slås ihjel eller jeg ved ikke helt hvorfor. Jeg synes, det er sådan lidt underligt. Men ellers så må vi jo bare sige, at vi så har slået ham ihjel, hvis han ikke kan slås ihjel. Jeg kunne forestille mig ham der Jarl Balgrove, ham der Wyvern der, han ikke kunne slås ihjel, men nogle af de andre godt kunne. Jeg ved ikke helt. Det må vi se på i fremtiden, vi er slet ikke noget der til endnu. Først så skal vi jo ind og slagte Alduin. Ham, den store, onde drage. Ja. Så jeg håber I vil nyde min let's play herfra, for det er jo nu det starter jo. Og som sagt, så ved jeg sgu ikke helt hvor lang tid der går, før folk kan facecam. Jeg håber på snart. Jeg håber på næste episode, men jeg kan ikke love noget. Desværre. Der er en. Ain't every day we get visitors in Abbott said you could help me out. How do you know him? Yeah. I'd be glad to help a friend of Hadvar, but you didn't answer my question. How do you know him? What? A dragon? In Helgen? Yeah. That explains what I saw earlier. Flying down the valley from the south. Så tror jeg også lige vi er færdige med at snakke om You need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever soldiers he can. Så skal vi til Whiterun. Jeg tænker, nu hvor vi er her, det er omkring Riverwood og sådan noget, så tænker jeg, så kan vi godt bare lige løbe op på det der Bleaks Falls Barrow, eller hvad fanden hedder. Bare lige fordi, så er det klaret, nu hvor vi alligevel skal til Whiterun. Synes jeg, vi allerede har den der Dragonstone. Jeg havde, at vi skal over til Whiterun, og så gå tilbage nærmest igen. Så det gør vi sgu lige først. Det er meget bedre. Det er meget, meget, meget bedre. Så. Nu døde den sgu. Level up. Det er fedt. Jeg tænker noget health, fordi vi er sådan en kriger hernøj. Så skal vi over i Heavy Weaponry. Så er det sgu Barbarian. Two-handed weapons deal not do 20% more damage. Den er fandme god. Kraftedme god. Så skal vi fandme videre. Nå ja, den mod der, Violence Kill Move modden, den gør også, at der er rigtig stor chance for, at man laver et kill move på en fjendtlig NPC, så det ser meget fedt ud, når man er i combat. Så det kommer jeg nok til at se snart, når vi skal mod de bandits, der er deroppe og her, og Draugrs, eller hvad fanden de hedder, de der skelet eller noget der.
Men ja, det kan godt være, at jeg lige her omkring starten lyder som en meget professionel, eller måske nørdet Skyrim-spiller. Men det er også fordi, at jeg har lidt over 500 timers Skyrim. Jeg synes bare, det er så fedt et spil. Og mods gør det bare endnu federe. Vi vil se, hvad der er her. Den der, den er sgu meget god. Den på 1. Nu vil jeg faktisk hellere have den der på 1. Så den der på 2 og den på 3. Sådan. Nå. Nå, hvad fanden lærer det hende der? Nå, skyde på mig. Så hun bare skralder op nu. Guld. Burger. Så kan hun sgu lægge sig der, kan hun. Nu er fandme selv noget med at sige. Heavy armor. Nice. Sådan. Tak skal du have. Så tager vi lige på iron. Og så har vi skrald her. Jeg skal bare lige sige 32. Jeg synes det er lidt federe. Det er farvet og sådan noget. Men det vejer med. Jeg tager sgu det der. Fuck det der. Så. Nu ligner vi en rigtig Dragon Ball. Men jeg ved ikke engang, vi er Dragon Ball endnu. Ja. Fandme noget. Nå, så skal vi op og smadre nogle flere Banditos og Hells Angels. Nå, jeg mener... Det er det værste med den mod her. Når ens stamina det er low, og når det er helt i bund, så løber man langsommere generelt. Ikke bare sprinter, men du løber langsommere. Og det er simpelthen nogle gange så tidstagende. Men jeg ved ikke, hvordan man slår det fra, fordi det er det eneste, der er slemt med Skyrim Readeren. Der kunne I se, at jeg fik et skill point i Wayfarer. Wayfarer, det er sådan en mod. Det er en perk tree, som man helt sådan får point i, hver gang man bare går rundt ude i Wilderness. Jeg tror, det er mest til, hvis man har andre mods på, for eksempel sådan noget her. Der er også nogle mods, der hedder... jeg kan ikke huske, hvad fanden de hedder. Frostfall, tror jeg nok. Som handler om sådan noget survival, hvor du også har hunger og thirst og heat. Og så det gør så, at du har det bedre ude i Wilderness og sådan noget. Jeg tror, der er noget med det at gøre. Jeg har ikke helt sat mig ind i det, men jeg synes bare, det er dejligt, at man bare lige får lidt skill points nogle gange. Så, nu er der en, der gerne vil slås. Jeg er sgu ikke så god til det. Okay, jeg løg. Oh shit. Kommer ind med en pit. I misset. Jeg får en til. Boom. Så hvad man har. Man har en Tanto. Det er en... det kommer også med i Skyrim, hvad hedder den der? Immersive Armors der. Fordi det er sådan en mod, der gør, at der... nej, undskyld. Jeg sidder og snakker dårligt her. Det er med Immersive Weapons. Immersive Weapons, det er sådan, den er lidt mindre end Immersive Armors, men jeg skulle mene det er samme author, der har lavet begge mods. Og jeg vil helt klart recommend modsene. Jeg vil skrive dem også i description, så I hurtigt kan komme ind på dem. Men med de der Tantos der, det skulle vist bare være, han har også en. Det skulle vist bare være sådan lidt langsommere daggers, altså det slår lidt langsommere, men de giver også lidt mere skade. Så de er egentlig meget cool, synes jeg. Jeg synes de er bedre, hvis man går efter at lave fuldstændig assassin class med kun daggers. Så vil jeg nok også sige, der går efter de almindelige daggers, for de er meget hurtige, og så kan du hurtigt komme væk og slå hurtigt osv. Men Tantos der, det er hvis du går efter en assassin, som måske ikke er helt kun assassin, men også kan fight let og sådan noget. Så vil jeg helt klart gå efter dem. Så der er Maul. Nu lægger jeg bare lige mærke til de samme damage, og den er steel, den er iron. Så jeg går ud fra, at Maul det er en langsommere one-handed mace, og en one-handed mace er pisse langsommere allerede. Det er jo sindssygt, mand. Det skulle da næsten et svær. Altså, det går hurtigt til slag.
trykker boom. Så har vi hende her. Oh. Jeg synes det er sindssygt fedt, det der kill move der. Jeg synes det ser så fedt ud. Jeg har godt nok ikke set det endnu, men der skulle vist også være 25% chance for decapitations, tror jeg man udtaler det. Sådan at man nogle gange kan hugge deres hoved af. Så jeg vil bare lige sige, at hvis at det godt kan ske, så hvis der er nogen der er sarte, så undskyld jeg på forhånd. For helvede, for jeg de har faktisk også gjort lockpicking sværere. Men til gengæld har de slået det sammen til et perk tree, der hedder Fingersmith, som jeg også lige kunne se der. Og Fingersmith, det bliver så en sammenslutning af pickpocket og lockpicking, så det gør faktisk, når man tager et perk point der, så gør det begge dele bedre. Hvilket er meget fedt, fordi det jo har meget med hinanden at gøre. Det er sådan noget 20 egenskaber-agtigt, som er beregnet til, at man er sådan 7. Eller der bryder ind og stjæler og pisser lort. Ja, man kan alle mulige tricks med fingrene. Det er jo meget vildt, hvis du er 100% Fingersmith. Altså, 100%. Hvis du har 100 points i Fingersmith, kan du tage den der... hvad fanden den hedder? Jeg skal desværre med. Yep, der er også en bleed out. Jeg kan ikke huske hvilken mods, om det er Skyrim Readeren eller den anden Immersive Weapons der gør det. Jeg tror det er Readeren. At hver gang du slår med et våben, så bløder folk bare sådan helt automatisk og mister lidt liv. Ikke så meget igen, men en lille smule. Det synes jeg er meget fedt. Det giver meget god mening, at du ikke altid bare lige dør på slaget, men der også kan gå lidt tid, fordi du simpelthen er så såret, og du bare ligger og bløder og har det pisse lort. Jeg synes simpelthen, det giver meget god mening. Jeg skal bare stå 40 meter væk og slå det lort her. Nå, skal jeg have point i health mere, tænker jeg. Så heavy weaponry. Ja, den er vel okay, den der medicate. Vi kan også gå lidt op i heavy armor, tænker jeg. Ja, det gør vi sgu. Juggernaut. Det er fandme fedt. Vi skal have den der. Den der. Sælger vi det. Den. Nu snakker jeg over. Jeg ved ikke hvor god lyden er. Så den her episode, det bliver nærmest en test på hvor god lyden er. Sådan. Nå, den her episode det bliver sådan også en lydtest. Så kan jeg jo, hvis jeg synes at lyden den er lidt for lav, hvis jeg synes den er lidt for høj. Jeg ved ham er syg. Ja. Ja, hvis lyden er lidt for lav eller lidt for høj, så kan jeg jo se videoen her lidt om 2 sekunder. Og så kan jeg, eller 2 sekunder, jeg er færdig med den selvfølgelig. Og så kan jeg lige se om lyden den passer eller ej. Og hvis den ikke gør det, så kan jeg bare lige skrue op eller ned. I forhold til hvad fanden der mangler. Til næste episode. Hold da kæft, fik jeg ikke. Sådan. Der ligger en 7 bag her. Så skal han dø. Nå, det skulle han ikke. Okay. Så den der, og så kan han lige gå. Shit, der er en der slår mig i ryggen. Der kan I se hvad jeg mener. Altså, combat i det spil her. Altså hvis du bliver slået af et sværd med sådan en power attack, altså hvis du ikke blokker det, så mister du fandme meget liv. Det synes jeg egentlig er meget, det er meget fedt. Det er sådan, jeg ved ikke man kan kalde det realistisk, fordi der også er kigger og alt muligt med i spillet. Men jeg synes i hvert fald det giver en lidt anden effekt til det. Sådan lidt mere, man fandme skal huske at blokke. Altså i Vanilla Skyrim, der skal du bare slå så meget du overhovedet kan. Her der skal du blokke, og hvis du kan så undvige helst, fordi der mister du slet ikke noget. Det synes jeg faktisk er genialt lavet. Skal jeg med. Og det er faktisk en af mine venner, som jeg også snakker om i introen, Mikkel, der anbefalede mig den her Skyrim Redone mod her. Så har han bare spillet med den siden. Og jeg vil virkelig anbefale andre folk også at hente.
Selvfølgelig ud over det der med combat her, som I kan se, så gør den jo også det der med perksene. Det jeg også synes er virkelig fedt. Boom. Jeg synes, altså de gamle perks, de var fandme så kedelige. Ja. Altså, hvad fanden var det? Var det sneak eller sådan noget? Der var det bare, jamen, du sneaker bedre, og så kan du give mere skade. Og det var en af de to grene, du kunne gå op. Det var bare det mere skade. Den anden, det var sådan noget, du må ikke trigger plates. Pressure plates trigger du ikke, når du går over dem. Og så kan du gå lidt mere usynlig rundt. Så har du et silent roll. Men det var først meget sent, du fik de sidste ting der. Altså, det var bare lort faktisk for sit livet. Altså perksene er også bare blevet bedre. De er blevet federe. Alle er blevet bedre. Jamen, han skal seriøst bare boom. Kæft, det svin, mand. Yes, det tager vi sgu. Alle de potions jeg samler op, tror jeg faktisk jeg sælger også health for stamina. Og det er egentlig fordi, det kan I lige hurtigt læse om. Prøv at se, det giver health per second over 4 sekunder. Og det ved jeg godt, 7 gange 4, det er jo sådan, skal jeg se, 28. Og 28 HP, det er jo en del, især her i tidlige spil. Men jeg synes bare lige at få dem brugt. Det er det eneste Skyrim Redone har gjort sådan lidt. Jeg kunne også godt se, at det var meget OP tidligere, da man bare kunne, hvis man havde mistet liv, så kunne man jo bare for helvede kunne bare åbne en til inventory og så bare drikke 20 potions og så få fuldt liv, og så er man er bare i level 90, så man kan bare ikke dø. Eller et eller andet, altså. Men det er bare, det kan jeg godt se, men jeg synes bare her i early game, det synes jeg det var meget fedt, at man lige havde sådan en lille hurtig heal op, hvis man ikke gik op i restoration. Så bare lige men jeg kan også godt se, at det måske har været lidt unbalanced i det senere spil, står mange potions eller. Så jeg tror bare, jeg sælger dem alle sammen, fordi problemet var, at jeg får bare lige brugt. Altså, de ligger bare i mit inventory og flyder. Customer wait, altså. Så jeg sælger dem bare. Det, hvis jeg synes, at jeg er helt udskidet, og I selv kender Skyrim Redone, og gem dem dog for helvede, så må I sgu gerne skrive det til mig, så skal jeg nok prøve at huske det. Men Magicka potions, den prøver jeg mig fandme ikke til at beholde. Så jeg kommer fandme ikke til at komme i Magicka på den her karakter. Men jeg har faktisk fundet ud af, at Frost Mages er fandme stærke i Skyrim Redone. Det sidste spil her, der spillede jeg sådan en orc warrior, og jeg havde egentlig sådan noget, jeg tror det var steel armor, så havde jeg et sværd og et skjold. Nej, et økse og et skjold, undskyld. Så var jeg bare sådan en, der bare kunne hoppe ind, og så bare smadre løs. Men det der frost, det gjorde, at jeg blev helt vildt langsom, fordi jeg allerede var i mit heavy armor, så jeg var virkelig langsom. Og det gjorde bare, at min stamina den bare røg ned, i samtidig med at jeg sprintede, så jeg havde ingen stamina, så de kunne bare blive med at løbe bagud, og de var simpelthen hurtigere end mig. Så sådan en frost mage der, de fandt stærke mod sådan nogle heavy armored warrior halløj. Så jeg havde heldigvis quicksavet lige før jeg døde, så jeg tog bare min bue frem, og så pløkkede jeg sgu hovedet af dem. Var det en halberd? Det er ikke noget battle axe, okay. Jeg kan dog ikke forstå, jeg synes ikke bue og pil giver særlig meget skade. Det var godt nok sådan en short bow, men jeg synes bare at bue og pil plejer at give virkelig meget. Altså sådan, ikke en halvdel om det håber, men i hvert fald tæt på måske, til at starte med mod de der. Jeg ved det ikke, altså sværene giver i hvert fald meget skade, det er helt sikkert. Crossbows, de one-hitter. Og det er altså rigtigt, de ignorerer allerede 50% armor, og det er altså rigtig meget. Så de ignorerer 50% af min armor, plus at de allerede har så høj base damage. Og hvis en NPC, altså NPC har jo også perks, og hvis en NPC vælger at gå op i marksmanship, så går de vel bare op i den her. Og så lige pludselig i stedet for 50, så ignorerer den bare 60% armor, og op til 100%. Så hvis du har 5 point til den her, så er det fuldstændig meget, hvilke armor din fjende er på. Det er fandme okay. Men jeg kan også godt forstå det, fordi sådan en crossbow, det er sådan en hurtig skud, der bare bang, man.
Så jeg kan ikke godt lidt forstå det. Vi skal lige finde på at se. Der er rigtig mange. Der er både Nodachis, og der er Warhammers, og Yari, og Glaive. Glaive, det gad jeg fandme godt have. Long Maces. Halberds. Der, ja, og så er der også Battlestaff. Der er alle 200 våbens. Lige så vel, at jeg skulle mene, at der vist også er alle ethåndsvåben. Det er ikke ethånds, det her. Sådan at alle ethåndsvåben vist også er... Det er ikke den der. Det er... Nej, måske ikke noget. Jo, det er heroppe, så det er selvfølgelig rigtigt. Tanto, det er den jeg snakkede om. Wakizashi. Short sword. Time blocks, det tror jeg vist ikke har noget at gøre. Nej, jo, long sword. Og så er der vist også et broadsword. Katana. Og scimitars. Jeg ved ikke helt hvor broadswords er henne, men det kan være det ligger så under long swords eller short swords, det ved jeg ikke helt. Nå, jeg skulle i hvert fald have, var det den her? Judgment? Ja. Hitting an enemy who is performing a power attack. A power attack. Forces the enemy to the ground for a few seconds. Only works with high halberds. Det er jo fedt, fordi at hvis fjender de står, lad os sige sådan her, med deres våben, bare står og power attacker, så kan jeg jo bevæge mig bagud, så bare lige slå. Boom! Fordi jeg har jo så lang rækkevidde. Det er sindssygt lang våben, sådan en halberd. Den er den top, hvis jeg kan i hovedet. Er det ikke bare sådan der? Sådan der. Og så sådan der. Jeg skulle mene det sådan her. Jeg skulle også mene, jeg kan den i hovedet. Det er eddermygt, hvis jeg kan det. Det kunne jeg fandme. Fuck, jeg er pro. Jeg vil sige, det er kun lige her i starten, hvor jeg ved præcis hvad der sker med questene. Jeg har kun klaret main questen 1 eller 2 gange fuldstændigt, og det er faktisk ved at være meget længe siden, fordi jeg ikke har spillet så meget main quest her i Skyrim. Jeg har mest downloadet nogle mods, så klaret nogle quests derpå, og der er faktisk nogle meget fede både mage og warrior quests, også nogle almindelige utility, hvis man kan kalde det quests. I form af mods til det spil her, det var meget fedt. Men nu tænkte jeg, nu tænkte jeg, nu kan vi bare lige, nu skal vi fandme spille Vanilla, og så skal vi fjerne de jarls, man. De fandme nogle svin alle sammen. Increases armor rating, og den er jeg aldrig set, den er fandme god den der. Fedt, man. Den tager vi fandme. Men en anden ting, nu ved jeg godt, at jeg snakker meget godt om den mod her, men en anden ting jeg rigtig godt kan lide med... Nå, det er rigtigt. Men en anden ting jeg rigtig godt kan lide med Skyrim Return, det er at... hvad hedder det... Så tager vi helt tråden. Hvad fanden det vil sige? Nå ja. Der er jo de forskellige slags våben. Der er jo... selvfølgelig er der one-handed og two-handed. Men der er jo både, som jeg også var inde på før, der er jo Wakizakis, og der er Tantos, og der er Wakizak... daggers, så short sword, broad sword, long sword, alt sådan noget. Der er en hel masse forskellige sværd og alt sådan noget. Og så er det fedt, fordi jeg synes, man går meget op i en bestemt. Så jeg går bestemt op i halberds, lange økser, halløj. Og så gør jeg også lidt op i, lad os sige, broadsword. Og selvfølgelig blocking og sådan noget, bows. Det synes jeg er fedt, at man specialiserer sig i de forskellige våben, i stedet for bare at sige two-handed. Så kan det godt være, at jeg slås godt med, altså lad os sige i fremtiden, lad os sige, at jeg er level 50. Det kommer jeg nok aldrig. Men lad os sige, at jeg er level 50. Så slås jeg måske rigtig godt med en two-handed, jeg slås måske rimelig godt med en two-handed sword, sådan en great sword, ikke? Men jeg slås endnu bedre med en two-handed battle axe. Men jeg slås endnu bedre med en halberd, lang økse. Jeg skal ikke, hvad fanden. Jeg kan ikke huske noget, hvad man udtaler. Jeg har sikkert sagt det før i den her episode, jeg har bare talt mig til døde lige nu. Har jeg lige fået et lem? Jeg har udløst, eller hvad man siger. Så skal vi jo bare til Whiterun. Den her episode, den bliver selvfølgelig en lille smule længere, da vi har den der lille snakke intro med, men det bliver jo ikke så meget, da det kun varede sådan cirka 3 minutter.
Vi har allerede brugt over halvdelen af tiden, jo. Altså, det er helt vildt. Jeg håber sgu også, at I vil se videre på min kanal. Altså, jeg kommer faktisk til at lægge rigtig mange videoer ud. Og jeg synes selv, og det synes min ven Christoffer, som har været meget inde over, som jeg også snakker om. Vi synes begge to, at det er sgu egentlig meget godt lavet. Vi synes også, det er meget fede videoer. Altså, nu ved jeg godt, vi lyder meget egoistiske på en eller anden måde. Men vi synes selv, at det er meget fedt content, vi har fået skabt. Altså, jeg vil virkelig i hvert fald... jeg vil virkelig synes, at at I bør tjekke det ud, altså. Jeg synes, det vil i hvert fald gøre mig rigtig... Fuck, man. Kommer alle mulige psykopater her til. Shit, man. Nå, det vil i hvert fald gøre mig rigtig glad, hvis jeg kunne få lidt viewers eller lidt subscribers eller et eller andet. I behøver ikke engang at like, hvis I ikke engang synes, at det er like-værdigt. Jeg synes bare, det er fedt, hvis I bare ser med. Og det bedste faktisk, det er ikke engang, hvis I liker. Det er heller ikke, jeg tror ikke engang, det vil sige subscribe. Altså, subscribe er fedt. Men det fedeste, det tror jeg næsten er, hvis I kommenterer et eller andet konstruktivt eller sjovt, et eller andet på min video. Det er nok det fedeste, den respons. Subscribers er selvfølgelig også rigtig fedt, og det er views og likes også, men jeg synes bare, kommentarerne, der er et eller andet over det, der bare er det fedeste. Det er bare meget bedre end alt det andet. Jeg kan jo næsten kun nå lige op og snakke med ham, Jarlen der, og så er den her episode allerede færdig. Der er 10 minutter tilbage, sådan cirka. Nå, det må så være det. Nå, en ting jeg har lært på de guards her. Man skal altid tage den her, fordi nu ved jeg godt, der står persuade. Men lige meget hvor høj din speech er, så vil du altid klare den her. Og jeg tror lige meget hvad, så vil du næsten altid få et level. I hvert fald til at starte med. Så snakker jeg Camino, og så får jeg skade. Okay, jeg lyver. Hold nu kæft. Fuck, det er dumt, man. Fuck, det er dumt. Okay, jeg lyver. Det må så være fjernet ved Skyrim Reader eller sådan noget. Det er det i hvert fald et vanilla Skyrim. Det må jeg fandme undskylde. Jeg snakker med. Men i hvert fald, ja. Skal jeg undskylde. Det tror jeg, de har fjernet ved Skyrim Readeren. At man får et skillpoint der. Men i hvert fald, man vil altid klare den. Og jeg tror i hvert fald, man får experience it. Nu har jeg slet ikke lavet andet speech overhovedet i den episode her. Så vi kan lige se. Ja, jeg kan se, min speechcraft er allerede ret høj. Mister, could you spare a coin? Nej. They say Helgen and Dragon. Ej, nu må du fandme flytte dig. Will be ready. Soldat. Fuck dig. Ass, man. Prøv, mand. Prøv. Glæder mig sgu til, at vi bare skal smadre alle Jarlsen. Glæder mig til, at vi bare one-hitter alle sammen. Jeg elsker hende, hun er altid sur. Står bare. Så kan man faktisk bare trykke escape. Går ikke på en, men en røg faktisk bare går forbi. Pis nu af, man. Ja, vi skal lige snakke. News about Helgen, from Helgen, about the dragon attack. The Imperials were about to execute all the Stormcloak. Then the dragon attack. Nu skal du lukke øjnene. Jeg bliver syg ud. Men jeg smadrer den. Vi kan lige snakke. Nej. It's in the most immediate danger. If that dragon is lurking in the mountains. You'll assume we're preparing to join Ulfric's side and attack him. We should not. I'll not stand idly by while the dragon burns my hold and slaughters my people. Irileth. De to, de er altid super. Og de holder altid sammen i de diskussioner. De er bare de sure brothers, de sure siblings. De er bare altid sure. Here,
take this. Tak. Det er for skrald, altså. Come, let's go find Farengar. Skal vi finde Farengar? Han er... He's been looking into a matter related to these dragons and Rumors of dragons. Der kaster man de der soul gems der. Så kæft. Farengar, I think I found someone who can help you with your dragon project. Go ahead and fill him in with all the details. Ja, det er guld. Det skal vi nok ikke tage, så tror jeg, han smadrer. So the Jarl thinks... Yes, I could use someone to... Fetch shopping. When I say fetch, I really mean... Ja. I, go to Bleak Falls Barrow. Du mener den her Dragonstone? Stone of Bleak Falls Barrow. You already found it. You want to cut Hvad så? that? Yes, hvad skal vi så? Farengar. Nå, det er nu hvor dragen er angrebet. Ja, det må så blive næste episode. Jeg kan godt løbe dig ud i den her episode, men så næste episode, så smadrer vi vel med vores første drage. Farengar, you need to come at once. You should come too. Det bliver fandme fedt, når vi skal smadre den drage i næste episode, men jeg glæder mig allerede. Fuck, det bliver fedt. The Jarl is, as you can imagine, very busy. Perhaps I can assist you. Han ligner faktisk sådan en ordentlig pedo. Han ligner bare en, der tænder på børn, ham der. Fuck, han er ulækker. Tells me you came from the Western Watchtower. Yes, my lord. Tell him what you told me Ja, mi lord. about the dragon. Oh, that's right. We saw it coming from the south. It was fast. Not Faster now. than anything I've ever seen. Åh, okay. What did it do? Is it attacking the Watchtower? No, Not my now. lord. It is just circling Not now. overhead when I What the fuck? I never ran Not so now. fast. in Not my now, life. not now. I thought it would come I off. want to hear about this dragon. Good works. I want to hear about this dragon. Take it from Jarl here. Balgruuf is Head waiting. down to the back. Ja, det kan jeg fandme høre, når han siger, not now, not now. Turn. Irileth, you'd better gather some guardsmen and get down there. I've already ordered my men to muster in the main gate. Good. Don't fail me. There's no time. I want you to go. You survived. Hvorfor fanden er det folk, I bare går og skubber As til, a mand? token of my esteem, Kan du kolde din kæft, mand? accept this gift from my person. Nu får jeg mere lort af ham, eller hvad? I should come along. I would very much What like the to... fuck? Giv mig bare skrald, altså. Nå ja, det er nu, hvor vi skal løbe derud. Det gør Immersive Armor også. Prøv at se. Deres hjelme, de er ikke altid de der Mini Guardian. Det kan også være Iron, tror jeg det der er. Det kan også være Barbarian, de er vist nok ens. Barbarian noget nyt. Deres våben er vist nok også nogle gange lidt anderledes. Jeg synes faktisk det er meget fedt. De kan have forskellige hjelme og se, den her det er vist nok I've seen you helping Ancient the Lord. Jarl. If only all visitors to Whiterun. Ancient Lord helmet for løjter. Det er fedt våben. Nå, så skal vi jo derud, så kan vi lige fast travel til en gang. Så sparer vi da lidt tid, kan man sige. Det fandt noget fedt den første episode her. Jeg troede slet ikke det ville blive så fedt faktisk. Jeg troede det ville blive sådan der, hvor jeg bare sad og spillede og slet ikke snakkede. Og i stedet for at ende episoden derovre, så har jeg faktisk fundet ud af, at man kan nakke de katte her, uden at få bounty. Det er fucking fedt. Vi smadrer dem nu. Hende her, hun skal fandme have første slag. Bum. Se, jeg fik den bounty nogen steder. Shit, man. Kommer der fandme en syg kat her. Boom! Der er flere, der gerne vil have. Der er noget lige at vågne herovre. Boom! Ej, det er også lidt sødt. Nu er han også sur. Så. Good kat. Så vi kan fandme med hovedet. Det kan bare skaller, man. Og de har vist egentlig okay meget sådan skrald på sig. Prøv at se sådan gold earrings. 150. Det er sgu okay. Og et Elven Broad. Det er det, jeg skal bruge et broadsword. Fedt, man. Så kan vi lige se Steel om til Elven. Så sige 2. Hvad har vi mere? Vi har Elven. Atabar. Okay. Så har vi noget Ranger. Det er rigtig, rigtig godt armor.
light armor. Så den der er bedre end mine gården. Jeg tror ikke, har jeg overhovedet... Jeg kan heavy armor gården explorer, er det? Jeg har fucking skrald på, så tager jeg sgu den der. Den der. Bandana, vejer 0, det skal jeg bare tage. Amethyst, bandana, silver ring, og så meget andet. Den her. Bandana, earrings, lockpick. Det er sjovt, nice. Jeg ved ikke om... er det bedre end mit? Ja. Vi kan da også loot ud af det her, det er perfekt jo. Nå venner. Jeg skal lige lægge det op på venner. Der. Jeg vil sgu smutte nu. Jeg håber sgu at det bliver en fed episode. Jeg håber sgu det bliver fede hvad hedder sådan noget moments vi får os. Og så håber jeg fandme også at I vil tjekke mere af min channel. Jeg er jo helt ny, skal I huske. Så jeg ved godt, det ikke er jordens bedste videoer og sådan noget, jeg kan fremstille i PT. Men jeg går meget ud af det, vil jeg selv sige. Så jeg håber i hvert fald, at I vil tjekke det ud. Og hvis I synes, det er fedt, så ses vi helt sikkert i næste episode. Ha' det godt. Hej.